Det er da ikke fedt. Så skal vi have prins John og sheriffen og hans folk. De skal til landsbyen og indkræve de høje skatter. Er det den røde? Det er med. Jamen, det er med. Det er røde. Jamen, det er med. Det er det. Jeg er helt 100. Vi kan da sige. Jamen, du har så dejlige varme kinder. Sheriff, du skal huske Broder Tok, han har kirkeskatten. Jamen, det er det. Kan du se det? Se den flotte lange vej, den der hvide skimlede. Ja. Robin Hood, har du givet pengene til de færdige igen? Blowtip. Sheriff og prins John, ved I, hvor Robin Hood er henne? Han har røvet pengene. I må ud og lede efter ham. Jamen, det er jo Robin, er du ved at blive lidt forelsket i hende, Lady Marion? Kan der ikke lige en Så siger vi tak til landsbybørnene og håndponierne.
Hood, han vinder til slut. Han vinder til slut. Robin Hood, Robin Hood. Pinden er klar med alle skiver I har på markedet Har I her. stadigvæk ikke fundet Robin? Skytterne får en konkurrence så hård, og jublen stiger op imod skyen. Robin Hood, han vinder til slut. Han Vi vinder siger til tak til Lady